Så er vi i gang med lodtrækningen til selve Billing Cup 2015. Der er 16 hold, og vi er taknemmelige for al den støtte. Også tak til vores sponsor. Så vi skal i gang med lodtrækningen. Så er vi færdige med lodtrækningen. Og så vil vi endnu en gang sige tak for alle de tilmeldinger, der har været. Vi vil også gerne takke sponsorer. Og vi glæder os til at se alle og de fans, der kommer for os på Følge Med i turneringen den 24. maj i Gladsaxe. I kan løbende følge med i vores Facebook-side for at blive opdateret vedrørende turneringen. Vi glæder os til at se alle. Og det er jo sådan, at alle de indtægter, vi opnår ved den afholdelse af den her COP, går ubeskåret til flygtningene, der nu lige nu befinder sig i den kurdiske hovedby Diyarbakır fra Kobani. Så tusind tak for opbakningen endnu en gang. Vi glæder os til at se jer.